der fotograferer, det er heldigvis. Og det er pappa? Mobiler, de er jo heldigvis Ja. rimelig gode i Ja, det er kvaliteten. det. Smart. Skal du tage den der væk? Så vi kan se Det er dig. den bedste måde i hele verden. Prøv at se her, se her. Var det bedre, skat? Det var lidt passet lidt Så bedre. sidder hun med åben mund og polypper. Med sådan en i munden. Det ser Og så så godt ud. tager det lige at skære for. Det ser så komisk ud. Filmer du, skat? Så. Jo, det gør du da. Hej. Der skal man have også på syg. Nå, tror jeg tog helt af. Nej, det er også, man kan høre dig helt.